Hvad er en differentialligning? Og hvad forstår vi ved en løsning til en differentialligning? Hvilke muligheder har vi for at løse differentialligninger? Og hvad kan differentialligninger bruges til? Det vil jeg give en kort introduktion til i den her video. I de ligninger, vi har beskæftiget os med indtil videre, der har løsningen altid været tal, sådan som de to eksempler, jeg har skrevet her. Men i en differentialligning, her er et eksempel på en differentialligning, der er løsningen en funktion. Så i det her eksempel, der er vi altså på jagt efter en funktion f af x, hvis afledet funktion f mærke af x kan skrives som f af x selv minus 3, det hele divideret med x. Så en differentialligning, der er den ubekendte størrelse en funktion, og for at det skal være en differentialligning, så skal den afledte funktion f mærke også optræde. Vi skriver ofte differentialligninger på en anden måde, eller vi kan skrive dem på flere måder. Det eksempel, jeg har skrevet her, det kunne også godt formuleres på den her måde, altså y mærke lige med y minus 3 over x, hvor y altså er det samme som f af x, eller den afledte differentialkvotienten kan vi også skrive som dy dx lige med y minus 3 over x. Så det er de her to skrivemåder, der er de mest almindelige i differentialligninger. Men altså løsningen i en differentialligning er altså en funktion. Og vi kan vise, at i det eksempel, jeg har skrevet op, der er funktionen f af x lige med 2x plus 3 en løsning. Og det kan vi gøre helt på samme måde, som når vi kontrollerer løsningerne til almindelige ligninger. Vi kan gøre prøve ved at indsætte funktionen f af x på højre og venstre side i differentialligningen her. Så jeg indsætter altså funktionen her på venstre side og bagefter på højre side. Så hvis jeg nu starter med venstre siden, så skal jeg altså differentiere 2x plus 3, og det giver 2. Så når jeg indsætter funktionen på venstre siden, så får jeg 2. Og hvis jeg indsætter funktionen på højre siden, ja, så skal jeg jo så indsætte, i stedet for x af, f af x, skal jeg indsætte 2x plus 3. Og det har jeg gjort her. Og hvis jeg reducerer det, ja, så får jeg også 2. Så jeg kan se, i det her tilfælde, der giver venstre og højre side altså samme værdi, når jeg indsætter f af x lige med 2x plus 3 her i differentialligningen, så derfor så er det her en løsning. Grunden til, at jeg har skrevet, at x skal være positiv, det er fordi, her dividerer vi jo med x, så vi er nødt til at kigge på et interval, hvor x ikke er 0. Det er faktisk ikke den eneste løsning, som jeg har skrevet her. Faktisk viser det sig, at der er mange løsninger til den her differentialligning, og de kan skrives på den her måde, som f af x lige med en konstant c gange x plus 3. Og konstanten c kan være et vilkårligt tal, så der er altså uendelig mange løsninger. I kan jo selv prøve at indsætte denne her regneforskrift i differentialligningen og se efter, at alle funktioner af den her type faktisk er løsninger. Her er nogle andre eksempler på differentialligninger. Så vi kan se i en differentialligning ud over funktionen y og dens afledte y-mærke, jamen så kan jo optræde x, og ja, det kan faktisk også være y i anden, som det bliver hernede. Men alle de eksempler, der står her, det er eksempler på førsteordens differentialligninger. Og førsteorden, fordi at den første afledte, der optræder, y-mærke. Man kan også godt se på differentialligninger af en anden orden, for eksempel anden ordens differentialligninger, som jeg har her, hvor det er den dobbelt afledte, altså y dobbeltmærke, som optræder i ligningen. I det her tilfælde y dobbeltmærke lige med minus y. Hvordan løser man en differentialligning? Ja, der har man flere muligheder. Man kan nogle gange bruge sit kasseværktøj. Kasseværktøjerne kan faktisk løse mange forskellige typer af differentialligninger. Her har jeg vist et print fra TI Inspire,
hvor jeg har brugt funktionen dsolve. D for differential equation, hvor jeg bare har skrevet differentialligningen ind. Det er den, det er det eksempel, vi så på før. Og så har jeg skrevet den uafhængige variabel x og den afhængige variabel y. Og så får jeg, at løsningen kan skrives som y lige med c1. Det er bare en konstant, en arbitrær konstant, gange x plus 3. Så det passer jo fint med den løsning, vi så på lige før. Hvad har man ellers af muligheder? Ja, der er sådan en lang række løsningsformler til differentialligninger. For eksempel differentialligninger af den her type har den her fuldstændige løsning. Og dem findes der en lang række af. Det er typisk dem, som kasseværktøjet også kan løse. Og så er der ellers rigtig mange differentialligninger, hvor man ikke har mulighed for at finde en regneforskrift for løsningen. Dem kan man løse numerisk. For eksempel den her differentialligning, der hedder y mærke er lige med x divideret med y plus x plus y. Der kan man få en løsningskurve frem her. Vi har altså ikke noget analytisk udtryk for den, vi har ikke nogen regneforskrift, men vi har dog en graf, som tilnærmer løsningen. Og hvad kan man så bruge differentialligninger til? Ja, differentialligninger kan for eksempel bruges, når man vil opstille en model, en matematisk model, ud fra kendskabet til væksthastighed. Hvis man kan udtrykke væksthastigheden af et eller andet, så er det jo det samme som differentialkoefficienten. Så vi har altså, hvis vi kan opstille et udtryk for differentialkoefficienten af en funktion, ja, så har vi en differentialligning, som vi så muligvis kan løse og finde en model for det, vi gerne vil beskrive. Lad os se på et konkret eksempel. Lad os se på en sø, som bliver forurenet. Og hvis nu vi gerne vil finde mængden af, eller udtrykke, hvor stor en mængde af det forurenende stof, der er i søen på et givet tidspunkt, ja, så hvis vi kan estimere, hvor meget der bliver tilført af forurening, for eksempel 0,2 mg per døgn, og vi også ved, hvor meget der bliver fjernet per døgn. Det kan vi jo måle herover ved det lille afløb fra søen. Så kan vi ud fra de to målinger lave en beskrivelse af væksthastigheden for mængden af stof, af forurenende stof i søen. Vi har her, hvor meget ændrer stofmængden sig? Ja, det må være de 0,2 mg, der bliver tilført per døgn, minus 0,1% af mængden i søen per døgn. Så vi har altså en differentialligning her, y mærke er lige med det her udtryk. Og ud fra differentialligningen, så kan vi løse, eller vi kan løse differentialligningen og finde den her model for mængden af forurenende stof i søen til tidspunktet x eller x dage efter. Det var en kort introduktion til, hvad differentialligninger er, hvad en løsning til en differentialligning er, hvordan man kan finde løsninger til differentialligninger og et lille konkret eksempel på, hvad man kan bruge en differentialligning til.